Jørgen Blomqvist, du er adjungeret professor i det, der hedder international ophavsret. Så er du også sekretær for, i Dansk Selskab for Ophavsret, og vil nu fortælle om, hvorfor man faktisk har undtagelser i ophavsretten. Velkommen. Ja, kom. Spørgsmålet er jo forkert stillet, fordi jurens grundregel nummer et er jo, at hvis det ikke er forbudt, så må man godt. Så ophavsretten er en undtagelse, og derfor skal vi ikke spørge om det, hvorfor der er undtagelser. Vi må i virkeligheden se på, at ophavsretten jo afdøde Niels Mathiassen sagde jo, at ophavsretsloven er den vigtigste kulturpolitiske lov, vi har. Og hvis vi forsimpler det hele temmelig meget, så kan vi faktisk sige, at ophavsretten er en tilpasset erhvervsstøtte. Der er en sektor, man gerne vil fremme. Men fordi det er en undtagelse i sig selv i forhold til den almindelige handlefrihed, så er den jo så også samtlige 360 grader rundt afgrænset af forskellige begrænsninger. Den er lagt ind til kun at gælde for et bestemt område. Så det er jo kun værker, vi bestøtter, som skal have værkshøjde, altså på et eller andet individuelt tilsnit, som ophavspersonen har givet det. Vi beskytter ikke love og domme, og vi giver jo kun visse rettigheder. Vi beskytter ikke mod, at man omtaler et værk, og vi giver folk lov til at lytte og ernærme værket hjemme i privatsfæren. Så den er begrænset i hele sin struktur. Og den er også tidsbegrænset. Man kan diskutere, hvor længe beskyttelsen skal være, bevares vel. Men for eksempel den almindelige ejendomsret, den er ikke tidsbegrænset. Den varer jo så længe grunden eksisterer, altså så længe jordkloden eksisterer, og der er mennesker til at eje noget som helst. Men jeg går ud fra, at meningen er her selvfølgelig, lad os se på de mere specifikke indskrænkninger, vi har, som er hjemlet i lovens kapitel 2, og så med videre, fordi vi har også noget som Gramex-ordningen om de nærstående rettigheder. Og Morten nævnte jo, at der har været en økonomisk analyse af det her, Landis og Posner, og deres konklusion er meget sammenfattet, at hvis ophavsretten er passende doseret, så fremmer den skabelsen af nye værker. Men hvis den bliver enten for svag eller for stærk, så virker den modsat. Og det tror jeg er rigtigt og en god observation, men for det første er den så generelt, at man ikke kan bruge den til noget. Og for det andet, så må man også sige, at i forhold til vores gældende lovgivning, jeg havde jo æren af at være sekretær for revisionsudvalget, som skrev på de der 7 delbetænkninger og slutbetænkning i 70'erne og 80'erne. Og der havde Landis og Posner ikke lavet deres artikel, så vi vidste ikke noget om det. Vi kørte det på mavefornemmelser og nogle andre ting. Lovgivning, og det gælder også i dag, det er jo ikke matematik det her, det er jo noget andre ting, der gør det. Og hvad er det så, der motiverer en lovgivning? Jamen altså, er det så det, man siger? Det kan for eksempel være det, der står i betænkningerne og hvad hedder det, lov? Bemærkningerne og så videre. Og der vil jeg gerne citere en dygtig forsvarsadvokat, som engang fortalte mig, at han sidder her, Asger Tylstrup, og som sagde, at man skal jo sige sandheden, men man behøver ikke rute med den. Så der kan også ligge andre ting. Der er ting, man tænker, men som ikke ser så pænt ud på skrift. Eller man kan også være grusom og se, hvad det egentlig folk gør. Det er jo så endnu værre. Og så det næste frygtelige spørgsmål, det er, hvem er man i øvrigt? Altså, hvem er det, der står bagved? Fordi i virkeligheden, så snakker vi jo om... Der kom jeg da helt hen til slutningen. I virkeligheden så er det jo en politisk proces. Og politik det er det muliges kunst, så det udtrykkes nu om dagen på en anden måde. Man skal kunne tælle til 90. Og det vil altså sige, at der vil være meget nevel, mindst 90 forskellige begrundelser for, at en lovgivning er, som den er. Det muliges kunst spiller også ind retsteknisk. Kan man skrive det på en måde, så det fungerer? Så juristerne kan forstå det i første omgang, så den almindelige befolkning eventuelt kan forstå det. Der er nogen, der mener, at privatbrugsreglerne er der ingen, der kan forstå. Og så er der også det mulige i, hvad kan man håndhæve? Mortens eksempel før med Kofved Gårds, udmærket eksempel med, at man forbyder privatkopiering af computerprogrammer. Jamen, vi kan jo ikke se, hvad folk gør. Vi kan ikke håndhæve det. At giver det så mening at gøre det? Det er selvfølgelig klart, at der ligger nogle begrænsninger for, hvorfor og hvordan man laver de her regler. Og det har jo noget med at gøre også, hvorfor undtagelserne er der, hvorfor de er, som de ser ud. Så må jeg også sige, at nogle af indskrænkningerne, det er simpelthen en del af beskyttelsens udformning. Altså sprednings- og visningsrettighederne for eksempel, de sker jo så meget kraftigt af, når ophavspersonen slipper værket fri, for eksempel ved at sælge bøgerne i boghandlen, så må de videre sælges osv. Og det gør man jo blandt andet, fordi at eksemplar ejeren, den som køber en bog, køber og ejer en ting, og den ret til at bruge tingen, sætte den, gå rundt og læse bogen offentligt osv., fordi det er en ting, man har købt, den skal være der, så der ligger allerede en begrundelse der. Men når vi går ind i det lidt mere økonomiske,
Og det er blandt andet Landis og Posner, som har formuleret det på den måde. Måske ikke lige med det ord. Men vi kan blive nødt til at lave undtagelser, fordi markedet svigter. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre at klarere rettighederne. Hvis der er for mange rettighedshavere, jamen altså, så kan man ikke tid til at gå ud og finde dem. Og hvis man gjorde det, så ville de helst have sig frabedt at få alle de forespørgsler, som de kunne få for, at værkerne skulle bruges. Og hvis der også er mange små brugere, så bliver det selvfølgelig økonomisk uoverkommeligt for dem at lave den her analyse, eller den her undersøgelse, altså skaffe rettighederne, simpelthen fordi der er for lidt økonomi i det. Det er for få penge, der vil skulle betales til hver enkelt, og økonomisk igen udtrykker man, at transaktionsomkostningerne bliver for høje. Så det er jo en særdeles god grund til at gøre det, og for eksempel noget som privatbrugsregler, fotokopiering i skoler og den slags ting, det kan jo udmærke, og det falder ind under den begrundelse. Det var noget af det, som man brugte i betænkningen i sin tid i 81 som begrundelse for de her aftalelicensregler. Der er naturligvis også en risiko for, at rettighedshaverne opfører sig som nogle dumme svin, når de får givet sådan et monopol for at kunne klare sig og styrke deres sektor. Jamen, så sætter de sig på det og siger, at så kan vi dele med tyre nogle høje priser igennem, og det gør vi bare. Det er en risiko, og det skal der selvfølgelig være mulighed for, at man kan justere, for eksempel ved, at de kræver uforholdsmæssige vederlag eller andre urimelige betingelser. Historisk set var det jo grunden til, at man i sin tid internationalt gav mulighed for tvangslicens på NCB-området. Altså for indspilning af musikværker på plader. Det var også grunden til, at man lavede mulighed for tvangslicens for radioudsendelse, som så i vores lovgivning kan komme igennem i en mildere form som en aftalelicens, men dog stadigvæk, man har fraviget eneretten. Det var blandt begrundelserne dengang. Så ikke den eneste begrundelse for det her. Vi har et hensyn til informationsfriheden. Der er masser af steder, hvor man må sige, at brugerne skal have frit valg. Det er ikke rimeligt, det ville ikke være rimeligt, hvis læreren i skolen skal fotokopiere for at skaffe noget supplerende materiale til lærebøgerne og forbedre undervisningen. Det kan ikke være meningen, at der skal være rettighedsmæssige hensyn, som begrænser lærerens frie valg. Læreren skal kunne vælge lige præcis, hvad han eller hun synes er det rigtige. Og rettighedshaverne må rettighederne til at bremse kritisk omtale eller lignende. Du vil gerne citere min bog i din anmeldelse. Ja, det kan vi jo nok snakke om. Hvordan bliver anmeldelsen? Bliver den god eller hvad? Fordi hvis det bliver en dårlig anmeldelse, så skal du ikke citere noget som helst, faktisk. Det kan vi jo selvfølgelig. Der er en fri debat, både politisk og kunstnerisk og videnskabelig, som vi selvfølgelig må se på. Og videnskab, forskning, rigets sikkerhed er jo også et element her. Informationer skal kunne cirkulere til de rigtige kredse i den sammenhæng. Økonomiske overvejelser kommer ind en gang imellem. Ikke så ofte særligt udtalt, men det kan ikke udelukkes, at der er nogen, der en gang imellem siger, at brugerne har ikke råd til at betale for det her. Og derfor så må ophavspersonerne nu, og de har fået en erhvervsstøtteordning, så må de give lidt igen til nogle af de svagere brugersider. Det er også et argument, og den kan også vendes til den måske lidt mere vulgære ende af det og sige, de rige svin, de tjener masser af penge og kører med privatchauffør, tjener masser af penge. Madonna, hun har mange, mange flere penge end mig. Hvorfor skal jeg betale endnu mere til hende? Det er nok ikke et argument, man skriver i lovbemærkningerne, men der kan godt være nogen, der tænker det. Den kan man også vende om. Og det har faktisk været fremme i internationale sammenhæng, men for eksempel i forhold til Gramex-ordningen, hvor man jo, nu har vi en eneret, men internationalt er det kun lavet som en vederlagsret, altså ikke engang en undtagelse. Men der har argumentet jo også været, at hvis man forsøgte at lave en eneret, og sådan er det i mange lande, så får de ikke noget ud af den. De kan ikke komme nogen steder med den. Men hvis det kun er en betalingsret, så kan der faktisk komme nogle penge i det. Det har også været et argument, når man har diskuteret internationalt at afskaffe tvangslicensen på NCB-området. Der har man sagt blandt andet ude fra Fjernøsten, hvis ikke vi har tvangslicensen, og det kun er en ret til at få penge, så får vi ikke 5 flade øre ud af pladeproducenterne. Om det er rigtigt, ved jeg ikke, men argumentet har været fremme. Og det er også derfor, at man for eksempel i Frankrig overvejer det, de kalder licence globale, altså at alt misbrug af rettigheder på internettet skal betales over en forhøjet pris for at få internettilslutningen. Så får man i mindst nogle penge i kassen, og det kan være bedre end at have en eneret, som man ikke kan bruge til noget i praksis. Så er det, at rettighedshaverne, de må ikke blokere for hinanden. Forholdet, altså det formuleres ofte som, at når man laver en kæmpe stor produktion, at så har vi fjerdeviolinisten, som sidder og siger nej. Eller vi har en eller anden arving, som siger, at oldefars værk er for godt til denne verden. Men det har jo også relationen skabende udøvende. Det er jo helt normalt, at de udøvendes beskyttelse i visse henseender er lavere end de skabendes. Altså for eksempel i Danmark. Koda har en eneret til at spille musik i radioen og offentligt i øvrigt, hvorimod Gramix kun har en ret til vederlag.
Og den tanke, der ligger bagved, er, at hvis Gramex laver en konflikt, de strejker, så at sige, jamen så hælder de jo automatisk Koda med ind i en sympatistrejke, fordi hvis pladen ikke bliver spillet, jamen så bliver Kodas musik heller ikke spillet, og så får komponisterne ikke nogen indtjening. Man kan diskutere, om det er noget, der er relevant i dagens Danmark, men det var i hvert fald med i tankerne, dengang man lavede den rangdeling af rettighederne internationalt. Og så kan der selvfølgelig være, at man siger, at vi vil støtte bestemte sektorer, kulturelle eller andre sektorer. Altså det kunne måske være grunden til, at vi for eksempel har gudstjenestereglen om, at man må spille musik, fremføre værker frit ved gudstjenester. Jeg ved det ikke, men det er da muligt. Der kan også være kulturelle baggrunde bagved, at man siger, at visse former for jo, vi har jo også, at man må synge sange ved offentlige møder og sådan noget, når det sådan er bare en biting. Og det kan jo også være noget af det, at man vil støtte eller i hvert fald ikke hindre bestemte sektorer i udfoldelser. Og vi har selvfølgelig specielt for undervisning og forskning, at vi har regler, som specielt tilgodeser dem, eller udsatte befolkningsgrupper, særregler for blinde og andre handicappede. Der er masser af forskellige ting. Jeg har kun lidt tid, og derfor vil jeg så også bare nøjes med at sige, at det her det kan vi jo blive ved med. Problemet er her, når man forsker i motiverne for andre folks handlinger, at det er jo i virkeligheden, hvor ondt man kan tænke om andre folks tanker, som sætter grænserne for, hvor langt man kan gå. Og derfor vil jeg ellers stoppe nu, sige tak for opmærksomheden og besvare eventuelle spørgsmål. Jørgen Blomqvist, inden du går ned, så tænker jeg på, bare lige for at tage fat i det sidste, der du sagde, så prøv lige at tænke ondt omkring folks motiver, altså i virkeligheden. Fordi jeg kan godt høre, at det kan godt være meget pænt, men lad os så prøve at sætte det lidt på spidsen, hvis du virkelig skulle give det. Nå jo, men ondt, jeg ved ikke, altså, det er jo bare en anden holdning end min egen, kan man sige. Jeg var i The Philosophical Society på Trinity College i Dublin, og diskuterede, desværre udeblev han, Richard Stallman, som er en af de store mænd inden for open source og fri og libre software og alt det der. Og emnet til diskussion, det var, why should music be free? Og this house thinks, at det var en motion, som man kunne gå i for imod, this house thinks all music should be free. Så der kan du godt gå videre og sige, vi gider sgu da ikke betale for det. Vi vil hellere have det gratis end betale for det. Vi vil have the great big golden jukebox in the sky, hvor vi bare kan få det helt gratis. Og så må de jo prøve at hente den hjem reklamepenge eller sådan et eller andet. Jeg er ligeglad, bare jeg får musikken. Jørgen Blomqvist.